3, 2, 1. Nu! Nu kan I se far til fire i solen. Hvis I mangler dejlig sol. Når filmen kommer ud, så er det jo nemlig efterår. Og der fryser I nok, og der er kulde over det hele. Så skynd jer hjem i jeres sofa og se far til fire i solen. Og så bliver det varmt i jeres stue. Ta-da-dam!